Og så lige for god ordens skyld, så giver vi rock and roll. Om bagved sætter Jens, den lille, nydelige mand, på trommer. Giver ham lige en tur. Helt over på højrefløjen, der har vi en sand, en skolelærer, som hedder hr. Hansen. Gunnar Hansen. Og ham her, der ligner en hukkeby, der ikke ved, at han kan spille guitar, men det er sådan en hukkeby, der ikke ved, at han kan flyve. Han er Svend, og det er Poul. Og ved siden af her, der er Bjarne Poulsen på bas. Og med til at stifte Park Lane tilbage i 1973. Det er utroligt, at han har overlevet det. Så mig selv, jeg er Poul Andy. Vi kører. Jamen, vi runder lige af.
hvad det hedder det næste nummer. Rock'n'roll, og vi kommer tilbage. Men nu skal I høre den næste band.